Jeg blev mobbet i skolen. Jeg hedder Cecilie. Jeg er 19 år, og jeg bor i Sønderborg. Personligt er jeg ikke blevet mobbet, i hvert fald ikke på det her. Fordi at jeg typisk ikke har fortalt dem, at jeg er furry. Det er noget mere, jeg har holdt i mit privatliv. Personligt har jeg altid været det svageste led i folkeskolen. Og den klasse, jeg havde, var også ikke lige det bedste at have. Så jeg var typisk et stort offer for mobning. Og selv dengang vidste jeg, at jeg havde nogle ret så far out interesser. Jeg hedder Alexander Nielsen Barmer. Jeg er 24 år. Og jeg kommer fra en lille landsby, der hedder Børkop. Jeg vidste nogenlunde, at jeg var til anthropomorphic animals dengang, men det var ikke lige det, jeg blev mobbet af. Det var mere bare det, jeg var klædt ud som, den måde mit hår var, mit eget udseende, men også på grund af, jamen altså, jeg var et nemt mål. Altså, jeg blev også selv mobbet i folkeskolen, men det har heller ikke været favoriteret. Det kom faktisk efter, at jeg blev mobbet af, at jeg begyndte at blive en del af favorimiljøet. Ja. Mit navn er Morten, jeg er 28 år og kommer fra Horsens. Jeg har svært ved at få venner i virkeligheden. Personligt er jeg ikke så god til at få venner. Så jeg har de bedste venner, jeg har, det er inden for den fandom. Altså man kan sige, at i fortiden, der har det været ret svært for mig. Altså som sagt, at være det sværeste led, svageste led i folkeskolen og været det største mobbeoffer. Så følte jeg, det var lige så umuligt. Men altså, det er faktisk på grund af furry fandomen selv, at jeg har lært at præsentere mig selv mere som stolt, som den jeg er, og kunne lide mig selv bedre. Altså, jeg har selv været på et tidspunkt meget i begyndelsen, været meget introvertet. Men det der med furry communityen, det har gjort virkelig meget. Mit navn er Martin Søndergaard Andersen. Jeg er 24 år og bor i Sønderborg. Furry communityen, der finder jeg det helt vildt nemt. Fordi at vi er simpelthen så mange, der er så venlige mod hinanden og det hele. Og vi er som en stor familie, hvad jeg, sådan, jeg selv ser på det. Der ser jeg måske også altså, i hverdagen, altså i real life, hvis man kalder det. Hvis jeg hører om en eller anden, der måske er interesseret eller er en furry, i min dagligdag lige pludselig, så tænker jeg, okay, det er måske interessant at møde den person. Lige præcis, ja. Jeg er meget introvert og har svært ved at snakke med folk. Jeg begyndte lidt mere sådan at snakke med folk, der er i furry fandom, men stadigvæk sådan uden for fandom, så er det typisk folk, der skal begynde at snakke med mig. Jeg er ikke særlig god til at begynde at snakke med andre folk. Altså, jeg har jo selv været i de sko. Altså, jeg har jo ikke rigtig haft nogen real-life venner i fortiden dengang. Der var det bare mig og internettet, og så de venner, som jeg fandt derpå. Hvor vi så eventually begyndte at møde in real life. Alrighty. Jeg elsker dyr. Det var meget enighed om. Well, next question. Min karakter hedder Charis Legendaire, og det er en sneulv, der er orange og hvid. Hvordan er din sneulv som person? Som person, det, han er kærlig, han er venlig, han er åben over for alting, han er meget legesyg og vil rigtig gerne møde en masse nye venner. Jeg repræsenterer min karakter bedst med et kostyme. Jo. Det er sådan lidt tårne par, jeg helst gerne stille mig med den. Min karakter, han hedder Crescent. Det er en sort og grøn cirkel. Det er en hybrid med blandt andet en haj i. Det er en ret maskulin og fremtrædende person, der ikke er så bange for at komme med kække kommentarer og virke sådan lidt småsjamerende, når situationen tænder sig til. Du har jo ikke et fursuit. Men jeg har en karakter, som jeg bruger jo, når jeg får eller bevæger mig rundt online. Mm. Typisk i virtual reality eller i Second Life, som også er en virtuel verden. Ja. Det vil sige, det er i hvert fald der, han bliver repræsenteret. Så jeg, egentlig, jeg vil nok sige, at ja, det er nok mest her alligevel. Så digital kostume, ja, kan man sige. Det kan man godt sige, ja. Altså, jeg er ikke en af dem, som der er gået i kostymer overhovedet. Og jeg ser også min karakter. Jeg ser mig selv som min karakter så meget som muligt. Okay. Men han er dog, hvis jeg skal snakke canonically, fra en helt anden planet. så jeg føler, at det er mest optimalt at bringe ham frem i hans environment. I hans sådan, rigtige billede. Ja. Igennem kunstværker. Fordi igennem kunst, der kan jeg jo lave planeten, jeg kan lave landskabet, som han nu er del af. Og det kan jeg jo så ikke så meget i den virkelige verden. Endnu. Endnu.
Det kan være, at teknologi kan bringe os frem. Min førre karakter hedder Axel Vey. Han er lidt af en dinosaur-drag-hybrid ud fra det ydre rum. Det er en ny alien-race, som jeg selv har lavet, som hedder The Velian. Altså, min karakter, Wasabi, er fuldstændig det modsatte af mig. Så den her glade, lystige måde, som jeg kan opføre mig på som ham, det vil jeg aldrig gøre i den virkelige verden. Mm. Fordi der er jeg bare alt for sky til at vise mig frem på den måde. Right. Men det er på en måde det, som du gerne vil, faktisk. Ja, men ja. Der har det bare bedre med, at jeg kan gemme mig selv væk, og så kan jeg være en anden. Og så være den lystige, som jeg er inde i. Så det ser måske lidt mærkeligt ud, at nu står jeg her i fuld suit og er uenig. Ja, det står jeg heller ikke. Nej. Se, jeg ser jo egentlig, selvfølgelig, jeg får samme mulighed, som Cecilie hun gør, med at jeg kan blive en helt anden karakter. Jeg kan blive min karakter og være meget mere udadvendt, end jeg er i virkeligheden. Mm. Men samtidig, så vil jeg stadig sige, at jeg kan mere vise min, ikke nødvendigvis vise mere af min karakteres personlighed, bare fordi jeg har suit på. Jeg vil næsten sige, at mere af det kommer ud i den kunst og det online forhold, eller andet, som der nu er, og jeg interagerer med folk. Mm. Så jeg synes bare, at der er meget mere karakter i ham, i det, som der bliver, altså i den kunstneriske del af det. Jeg kan godt lide at blive ham og være ham, fordi det er en del, der ændrer i mig. Vi er simpelthen så åbne over for hinanden i den her community her, og jeg føler mig virkelig, virkelig godt taget imod, og har følt mig godt taget imod de sidste 10 år. Furry-kulturen tilfredsstiller mig seksuelt. Jeg ser intet seksuelt i furry-fandom. Nej. Men det har måske også noget med at gøre med, at jeg er seksuel. Så jeg ser ingenting seksuelt. Så det her det bliver dog meget interessant, fordi i virkeligheden er jeg selv aseksuel faktisk. En fordom, som også furries møder meget, det er den misforståelse af vores association til dyr. Mange tror, at hvis det er det seksuelle, så er det folk, der tror, at vi er ind til det, som hedder bestiality. For eksempel altså have sex med dyr. Det er en komplet misforståelse. Men når det kommer til furry kunstværk og det erotiske del med furry kunst, det er så mere noget for mig, kan man nogen sige. Det er det, som der sådan forfylder mig på den måde, som er stort set umuligt på mig fysisk, hvis det er med en anden partner. Det vil min krop fysisk bare reject, for eksempel. Jeg vil sige, at der er rigtig meget seksuelt inden for furry community. Mm-hmm. Jeg ved ikke, hvor længe det gik for jer, for at finde ud af, at der også var den tid af. Men jeg har intet problem med at se på det. Jeg har intet problem med at forholde mig til det. Men det er bare ikke. Det er ikke. Jeg er ikke 100% på det. Jeg foretrækker stadigvæk en kvinde. Jeg er stor tilhænger af det seksuelle også. Men det skal selvfølgelig ikke betyde, at det er den største del af det, som der gør noget for communityen for mig. På den måde så vil jeg sige, at jeg er meget enig, fordi jeg er egentlig ikke tiltrukket så meget af det andet, det real life, hvis man kan kalde det på den måde. Har du en seksualitet, eller en preference, eller en fetish, ikke? Og, har du den, så skal du nok kunne finde en, der har den med ind til. Man er ikke weird, selvom det måske er et relativt term, kan man sige, i forhold til dem, som der ikke er furries. Så. Der er jeg helt enig. Ja. Furry-kulturen er en dyr hobby. Jeg tror, det er mere afhængigt af, hvor meget man er villig til at bruge. Suits, det kan jo koste jer op til 24-25.000, hvis man virkelig har brug for kvaliteten i det. Der kan jeg jo allerede sige, at der går den lige stak og stak over, så den er omkring 32.000 for den her. Hvis man kigger på andre ting, folk de går op i, så vil man også se, at nogle de bruger ikke nær så mange penge for til, hvad andre de måske bruger. Hvis man nu snakker om biler, ikke? Så er der nogen, de har en billig bil, der er nem at køre i, og så er der andre, de har bare brugt en formue på at købe den. For de fleste folk vil jeg nok sige, at over 30.000, det er mange penge at bruge. Men for mig, altså det at få det her, full fursuit her, det har været en kæmpe livsglæde. Også fordi, at så kunne jeg virkelig mærke, okay, nu har jeg en persona, som jeg kan gå i, og virkelig lade et eller andet løs, som virkelig gemmer sig. Det har været svært for mig at fortælle til andre, at jeg er furry. Det synes jeg, det er. Mm. Jeg synes, jeg har lidt svært ved en gang med, men det er ligesom meget igen. Nogle gange det med fordomme, og folk de synes, det er lidt mærkeligt. Ikke? Og jeg grænder ikke ud til folk, og så siger jeg, at jeg er furry. Right. Jeg holder det egentlig for mig selv. Jeg har det mindset af, at jeg er den, jeg er, og hvis der er nogen, der har problemer med det, så er det deres problem. Ja. Fordi i sig selv er det jo ikke et problem. Jeg finder det lidt et problem at komme frem med det, i takt med også med min fortid med mobberiet. Ikke? Og at man rammer lige lidt i den der mur der med mobberiet. Ikke? Mm. Man skulle helst ikke skille sig for meget ud, ikke? Fordi at det kunne godt
der er ligesom et alli med tegn, ikke, med mobberi, lige snart begynder at skille sig lidt ud. Så derfor har jeg også egentlig lidt svært ved at gå frem og bare sige, når jeg er også furry. I begyndelsen så er det sådan lidt, som du har sagt, at det her er mærkeligt. Folk ved egentlig ikke, hvad de skal gøre med det. Nej. Men jeg har efterhånden fået flere og flere positive reaktioner på det. Jeg har været til flere fester, eller hvor man begynder at komme i snak og sådan lidt, og så siger man, okay, jamen, hvad for nogle interesser har I sådan lidt? Jamen, jo, jeg er en furry, og så starter det egentlig snakken der. Så jeg er ret stor introvert, og så tror jeg har den tanke i hovedet, sådan, eller lidt bange for, at nu har jeg jo ikke mødt det før, men jeg har følelsen af, at folk måske vil have fordomme om det, og så måske vil dømme mig på det eller anden måde. De fordomme, jeg typisk hører, det er egentlig med mere folk, der joker med mig om, hvad de tror furries er. Så jeg har egentlig holdt det lidt for mig selv. Furries har sex med rigtige dyr. Det har vi snakket om flere gange. Oh. Nej. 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 Next question. Ja. Det er meget klart nej. Ja. Ja. Nej. Jeg tror aldrig, jeg har hørt nogen som helst have sex med dyr. Min furry er fysisk mere attraktiv end mig. Hvad kan jeg sige? Jeg er meget selfless. Og det er derfor, at jeg også delvis lavede min karakter, fordi jeg føler, at fysisk er han en ideel version af mig udseendsmæssigt. Nogle gange føler jeg selv, at jeg er lidt træt af mit eget udseende. Jeg synes jo, at min karakter er rigtig køn i sig selv, og jeg kan rigtig godt lide det. Men meningen var egentlig ikke, at han skulle være sådan, altså, det ypperste et eller andet ud over det. Jeg kan stadig godt lide, hvordan jeg selv ser ud. Det er på den måde, jeg måske ikke er meget enig, men stadigvæk er enig. Ja. Lige med ham her, der han er... Jeg synes også selv, at han er pænere end mig. Men det er også mere min, den karakter, jeg bruger mest, at der synes jeg, hun er bare pæn. Og så vil jeg gerne være hende. Men det er jeg ikke. Jeg kan selv indrømme, at jeg havde noget lidt en crush på min karakter, da jeg først designede ham. Og da han først blev malet ind i mine venner. Og der tænkte jeg sådan, okay, ved du hvad, jeg kan glo på ham hele tiden. Fordi at, jamen, han er glad, han er positiv, han vil spread love. And he's got a nice bar too. Mere selvtillid af at være furry. For mig har det været den helt store selvtillid, altså boost at kunne være en del af det her. Fordi at når folk begynder at acceptere en, så føler jeg i hvert fald, at man begynder at få den her selvtillid. Mm-hmm. Lige præcis. Ja, altså, okay, ham her fra fandom, han kan se, at jeg er ikke mærkelig. Så kan det være, at jeg måske kan tro på mig selv og sige, det er jeg ikke. Og jeg kan hade mig selv mindre, kan man sige. Så. Ja, det synes jeg det også. Man kan også vente den om der, fordi det kan godt være, at så finder man accept, og man finder et sted, man kan være i furry community, men det er jo ikke så meget med selvtillid, lige snart du så bevæger dig uden for området igen. Jeg har fundet folk, jeg kunne være sammen med. Jeg har fundet folk, jeg kunne finde safe space i, og kunne gå væk fra verden eller fra virkeligheden af. Men selve selvtilliden er bygget op fra arbejde og bestyrelser og folk, jeg har snakket med. Folk, der har lært mig at kende og givet mig den rigtige, vi har kaldt den rigtige anerkendelse. Altså lige med min, jeg har lagt mærke til, at jeg begyndte at være lidt mere åben og have lidt mere selvtillid til mig selv, men så har jeg så også det med, at hvis jeg taler for meget i en gruppe, så føler jeg, at jeg bliver for meget, og så falder jeg lidt tilbage.